Go. Jeg synes, at politikere, de skal sørge for, at der kommer flere ungdomsjob i Hillerød. Jeg synes, det er et problem, at unge, som ønsker at være aktive i arbejdsmarkedet, ikke kan få nogen som helst indflydelse, eller der ikke er nogen ressourcer til at sørge for, at de kan få det. Jeg synes samtidig også, at for at man skal være en god politiker, så skal man ikke love skattelettelser og på den måde sørge for at få penge til sig selv, hvis at man kan sørge for, at alle har det godt. For der er nogen, der altid bliver overset. Jeg synes også, at det er vigtigt, at Hillerød fokuserer på, at der er ressourcer nok til at uddanne, i og med at Danmark er et af de lande, hvor at viden er det, vi sælger mest på internationalt, ser jeg det som meget vigtigt, at Hillerød er Nordsjællands centrum, når det handler om at uddanne.